Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimer, rygsækker og caps, udover alt det andet, vi de har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Inden den her video rigtig starter, som er Boulder Simulator, som I kan se her, øhm, så vil jeg lige sige, at i aften klokken 17, det er klokken 17, jeg skulle lige, det var klokken 17, der kommer jeg til at streame på min Minecraft kanal, så det vil sige på min Mester spyplan kanal her, og det vil jeg også lige sige på min Roblox kanal her, fordi at hvis der man har lyst til at købe caps, så skal man simpelthen tune ind på den stream, fordi i løbet af den stream, som kommer til at være på min Minecraft kanal, der kommer jeg til at streame ind på daily Live server, men i den tid jeg streamer, der kommer der simpelthen til at være rabat på caps. Jeg er ikke helt sikker på, hvad for en rabat det er i nu. Øh, altså hvor mange procent rabat, men der kommer i hvert fald til at være rabat, jeg tror måske det bliver sådan noget 15-20% rabat øhm, på caps i den periode, hvor jeg streamer. Så hvis man gerne vil have nogle caps, og ikke lige har fået så taget sig sammen til at købe caps, så kommer der simpelthen til at være rabat i lige præcis i den tid, hvor jeg streamer. Så I kan se streamen samtidig med, at I kan få rabat på caps, og det er kun det i aften lørdag kl. 17 om aften på min Minecraft kanal Messers Pipeline. Så tune ind, hvis I gerne vil have noget, noget rabat. Så er der ikke at sige en uh, vi til videoen Hej som og velkommen til endnu en video på kanal Og i dag der er det simpelthen et. Undskyld hvad? <laughs> hvad skete der her? Wow! Okay jamen hej uh, og velkommen til det her video I dag der spiller vi simpelthen en boulder simulator Og det er jo simpelthen sådan en her uh, stor sten der falder Altså en boulder plejer at være sådan en kæmpe stor sten som, som triller ned fra et eller andet En kæmpe stor, et bjerg eller sådan noget Men uh, i dag der er det simpelthen præcis Så kan man spise så kan man spise de her mærkelige ting, og så bliver man større åbenbart. Og prøv at se, lige nu så står der, at vi er level 0, står der, der. Øhm, og så skal man simpelthen bare spise ting, og hvis vi går hen til den her bus, så, så, kan jeg ikke spise den her, for jeg er ikke højt nok level. Så jeg skal, jeg skal spise alle de her ting, og jeg kan heller ikke spise træet, jeg kan ikke spise huset. Og prøv at se, så kan man blive så stor som alle dem her, som bare på det Det er ret sejt. Øhm, men så skal man simpelthen bare spise dem her, og jeg har ikke lidt... Wow, han har spist meget, han der. Det er ret sejt faktisk. De har været ude længe, det her spil. Måske sådan en halv år næsten, men jeg har slet ikke set det her. Så det er ret sejt. Åh, oh, nu kan vi spise biler. Vi kan spise biler nu. Okay, Nå, no. kan hun komme op på cykelstierne? Okay, vi kan vi spise lygtepell? Nej, eller den der. Det kan vi ikke. Men vi kan spise bilerne, præcis. at se. nom nom. Hvad level er vi? Vi står stadig level 0. Okay. Double speed. Nu vil jeg lige tænke over det. Vi vil gerne have double speed. Så er vi dobbelt så hurtige. Woop, wow. Okay. okay, nu er vi hurtige. Um, yep, vi er ret hurtige lige nu. Double growth. Så, så bliver vi større dobbelt så hurtige. Det tror jeg også gerne, vi vil have. Så kan man gå i prestige her. Um, okay, der skal jeg øh, blive 1000 meter. Jeg skal blive 1 kilometer stor. Okay, det rammer ret meget store. Så kan man købe øh, uh, trails eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det der er. Har, er der nogen af dem, der Det, er dumme, at jeg kan, ikke, jeg kan ikke gå op og ned. Jeg kan kun gå til siden. Man kan ikke gå op og ned. Min kamera kan ikke gå op og ned. Det er lidt irriterende. Um, så jeg bliver nødt til bare at bare have den sådan her. Øh, uh, skins. Det er ikke nogen skins. Nå, måske er det skins. Åh, oh, nej, no, nej, no, nej, no, nej. No, no. Nej. Ah. Løb. <laughs> hvad er det der? Okay, uh, effekter. Og vi har heller ikke nogen effekter. Worlds. City, Moon, der skal vi være level 5 plus, eller hvad der står. Okay, men lad os da bare prøve alt det her, vi kan tage. Alle de her træer. Njom, njom, njom. Wow. Jamen, lad os da bare tage alle de her træer her, og biler, og alt der er her. Ja tak. Okay, det er ret sejt der. Det, det er ret sejt. Uh, ja tak. Og uh, hvad, gør, hvad gør VIP egentlig? Product VIP. Nah, det er fint nok. Uh, hvor er vi hen? Vi der. Vi de har et kill. Vi har dræbt en person. Det vidste jeg ikke. Og vi er 260 meter i diameter, tror jeg Jeg ved ikke, hvad det er Det er nok diameter øhm, Og der er nogen, der er 5.000 meter Og så er der ikke flere lige nu Okay, det er ret sejt Kan vi snart spise det her hus her? Vi kan ikke spise... Åh, oh, vi kan spise huset! Vent, vi kan spise huset! Vi har et hus på os Åh, oh, og... Okay! Ej, hvad er det dumt Hvor er det dumt Vi har spist et hus Vi har spist tre hus Okay, vi, oh, vi er kun 400 meter Åh, oh, lad os da lige spise alle de her hus Ha! Øhm, okay. Jep, vi har spist nogle huse. Jeg gik. Er du lige? Jeg døde lige. Hvorfor døde jeg? Åh, oh, og nu er vi. Jeg ved ikke, hvad vi er nu. Åh, oh. okay. Jeg var hernede, og så tænkte jeg, hvad er det for nogle mærkeligt? her? Vi er åbenbart så højt Wow. Okay. Lad os da lige spise en hel masse flere ting. Men det sjov er faktisk, at når jeg spiser et hus, ikke, så står der stadig plus 2 som I kan se, er der står lige plus to. Men når jeg spiser 3, står der også plus 2 Og det er jo lidt svært at spise husene, for der er ikke så mange. Men træerne her, den kan man spise mega hurtigt. Så det er som om, det faktisk er bedre. Wow, den der, kan vi spise den her? Det kan vi! Okay. Uh, yep, jamen det er også. Det her det er mig. Det her det er faktisk mig. Uh, og vi har dræbt to åbenbart. Jeg ved ikke helt, hvordan vi har dræbt to. Wow. Nu uh, nu, jeg kan slet ikke se noget som helst. Vi burde bare gå herned. <laughs> men det er dumme jeg kan ikke gå op og ned. Jeg kan, ikke, jeg kan ikke kigge længere op eller ned med min kamera, kun til siden. Men jeg kan da ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Altså, jeg kan ikke se noget som helst. Jeg, jeg er jo stort set... Hvorfor døde jeg? Hvad dræbte mig? Hvad dræbte mig? Det ved jeg virkelig. Men vi har... Jo, der er tre kills. Men kills... Altså, er det også tegnet også som kills og dræbe sig selv? Der døde jeg igen. Har jeg så... Men jeg har fire kills. Nej, jeg har stadig tre kills. Jeg er lidt forvirret lige nu. Jeg fik et kill for at dræbe mig selv. Det føles lidt er dumt. Um, okay, men jeg tænker, vi skal have 1000. Åh, uh, oh, vi kan den der. Uh, men vi skal have 1000 meter, og så kan vi prestige. Og hvad får vi ved at prestige? Uh, det står der ikke noget om. Hvad level er vi overhovedet? Vi kan ikke engang se vores level, for vi er så store. Vi kan ikke se vores level. Vi kan ikke se noget som helst. Vi kan ikke se noget. Um, ja, lad os lige hurtigt få 1000 meter, tænker jeg. Og så lad os da prøve at se, om vi kan prestige. Og så se hvad det gør oh, præcis til level Nå no, det er bare level Level er prestige Bum Og så er jeg blevet lille igen Okay nu kan jeg ikke spise noget som helst Nu skal jeg spise de her mennesker der er her Og par solderne yep. Og prestige igen Nu skal jeg være 2000 Okay men vi er level 1 Så det vil sige at worlds Når vi kommer i level 5 Så hej løj. He, nej det var dumt <laughs> Men så når vi kommer i level 5 Men vi har stadig 1000 meter Vi er stadig 1000 meter står der det føler jeg bare ikke er. Jeg er ret lille. Men så, okay, så skal jeg bare være 2000 meter. Øhm, og så kan vi rebirth igen, eller prestige hedder det. Øh, kan jeg tage dem her? Det kan jeg ikke endnu. Men bare vent. Det kommer jeg til. Jeg skal bare lige spise nogle biler her, nogle cykler. Og ja, det er egentlig bare det. Og åh, det er rigtigt, jeg så nogen, der kunne spise broen her faktisk. Jeg tror ham, der har en bro i sig, eller sådan noget. Der mangler lidt en broen her. Jeg tror faktisk lidt, at han spiser broen. Eller at man kan spise broen. Det skal vi prøve. Åh, det er bare en Lego-klods mand, det der. Vi skal også være Lego-klods lego Åh, oh, <laughs> det er dumt det her, vi skal nok ikke være, han er nok lidt større end os, så ham skal vi nok ikke komme for tæt på Åh, oh, man kan nok også spise, hej, nej, no, nej, no, nej, no, nej, no. oh, kan man spise dem her? Jeg kan ikke spise dem nu. Okay, men vi skal lige være lidt mere lego um, okay, vi, vi kan nok også spise, nej, vi kan nok ikke spise den der endnu Kan vi spise den her? Nej, det kan vi ikke, men jeg vil rigtig gerne kunne spise de der, de der tårne ting herovre Okay, um, ja, sådan her, kan vi spise de der tårn? Nej, vi kan stadig ikke spise tårnene It, vi skal have lidt mere. Kan vi spise de her kejler? Kejlerne giver også 2 meter. Det er lidt mærkeligt. Kæmpe store ting her jeg giver 2 meter, og så giver kejlerne også 2 meter. Men det er faktisk ret godt, fordi prøv at se kejlerne her, når jeg ruller op. Ikke? Prøv at se, brrr, hvor, meget, øh, hvor mange meter vi får. Og så nu, når jeg ruller op alle de her kejler, så får jeg ret mange meter. Men, øh, men umiddelbart, så altså, de giver samme antal, som jeg spise den her kæmpe stor en. Så det, er er mærkeligt, men øh, det er fint nok. Okay, kan vi nu spise dem her? Ja, nu kan vi spise dem. Så skal der ædes. Kan vi også spise de her store nogen? Nej, det ser ikke sådan ud. Kan vi hoppe? Nej, vi kan ikke hoppe. Okay, vi kan ikke spise dem der endnu. Nu skal vi bare lige have spist lidt flere. Lille smule. Måske lidt lige, i lige parken herover. Vi går bare lige en tur. Om, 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 om. Og det, er lidt, det minder mig lidt om de der. Øh... Ja, der er sådan nogle, der er sådan nogle sjove spil, hvor man kan spille på en eller anden browser. Øh... Hvor det er, man øh... man også er sådan en bakterie. Så starter man med at være bakterie, så skal man spise sig større og større. Det minder lidt om det her. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Et eller andet. Øh jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder. Der er også noget med fisk, hvor man er en fisk, hvor man skal spise større fisk og sådan noget. Det er ret sjovt. Uh, okay, så lad os da egentlig bare uh, spise noget mere her. Og nu er der træer. Træerne er også gode, tror jeg. Prøv at se. Åh, oh, prøv at se, hvor meget, mange meter vi får her ved at spise træerne. Ja tak. Drejer vi lige lidt rundt her. Kan vi spise hus nu? Vi kan spise hus nu. Men det var lidt, altså jeg kommer ikke til at kunne se noget, når jeg spiser hus. Fordi de, de, er så store. Okay, vi er 1.500 næsten. Lad os Nej, nu er broen væk. Han har spist hele broen. Og hvor bor du spise broen? Det var der overhovedet ikke. Prøv at se alt det her, vi ikke spiser. Prøv at se. Nej, nej, nej. Vip. Jeg vil ikke spise vip. Eller ikke, ikke spise vi. Jeg vil ikke være vip. Ikke lige nu i hvert fald. Øhm, prøv at se alt det her, der er. Altså, der er der sindssygt? Vi er 1.500. Vi skal bare op på 2.000, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at vi skal op på 2.000. Det er lidt mærkeligt, at vi beholdt vores meter. Fordi, altså jeg mener, vi er jo, vi bliver jo små igen. Så, vi er, så store kan vi jo ikke være. Er det bare mig, eller kan I overhovedet se noget? Jeg kan intet se. Altså, Okay, måske skulle man Altså, jeg mener, så er det bedre at være sådan her. Det er bare meget mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Jeg har faktisk aldrig prøvet at simulere spil som det her. Det er ret mærkeligt. Um, og det var lidt mærkeligt, fordi før, der, der, rullede jeg over en, der var lille. For eksempel ham der. Han er ret lille, ikke? Og han er level 0. Vent, kan vi så ikke spise ham her? Eller, ja, så han døde. Han døde. Fordi før ikke, der var en, der var mindre end mig, men han var level 2. Så han havde rebirthet, eller prestige mere end mig. Så derfor så døde jeg. Selvom han var mindre. Okay, der er alle dem her, de er alle sammen level 0. Ind i dig. Og dig også. Bum. Og også dig. Kør så. Bum. Så fik vi også ham. De dræbte 9. 9 kills lige nu. Hvor 5-6 af dem, det er nok mig selv. Det er lidt mærkeligt, at jeg, kan, får noget for at dræbe mig selv. Åh, oh, sådan der. 2.000 meter. Prestige level 2. Confirmed. Men vil det sige, at hvis jeg er så lille, og jeg går ind i ham her, ikke? Ha, så dør han. Nej, det er dumt. Han dør. Selvom jeg er så lille, bare fordi jeg er prestige 2. Ej, hvor det dumt. Så kan jeg komme sådan en lille... De, de er jo slet ikke bange for mig, fordi det er sådan... Ah, er en lille mand her, og hvor, hvor, hvor meget vil sige, ham her? Jeg ved det ikke, men jeg tror, jeg dræber ham her. Boop, yep. Ej, det er dumt. Det er godt nok dumt. Det er lidt smule dumt her. Men øhm, det er vel okay. Åh, oh, vi skal også have taget. Nu har jeg ikke. Åh, oh, nej, nej, du må ikke tage, du må ikke tage, uh, du må ikke tage broen der. Den skal jeg tage. Jeg vil tage broen. Han tager broen. Det er min bro. Okay, lige nu så har vi faktisk 25 kills. 4.900 meter, det vil sige, at vi næste gang, vi går i prestige, så er vi præcis så fem gange, så er vi level 5, og så kan vi komme ind til den næste, den næste verden her, Moon. Men, Inden vi lige gør det, så har vi jo faktisk 2800 kroner, har jeg lige set. Og der kan vi jo købe en hel masse ting. Uh, skins og effects kan man købe her. Og det er åbenbart alt det, det her er. Uh, hvad er Vi har lige 2800, så kan vi købe. Vi kan købe den, der ser ret sej ud, men den er bare ikke så dyr, så jeg er lidt bange for, om um, ja, um, den måske er for dårlig. Hvis vi nu køber den her. Owned, står der. Skins, effekt. Det er en effekt. Selected. Ja. Og så er der sådan nogle. Partikler rundt om. Åh, oh, okay, det er... Det der. Okay. Ikke fordi det er så sejt igen, men... <laughs> fair nok, nu har vi den. Um, okay, og så nu burde vi snart kunne... Prestige, sådan der. Prestige, level 5. Worlds. Moon. Vi er på månen! Der er en anden person. Hej. Okay, nu er vi på månen. Så er der månemænd. Eller, det er vel bare... Øh, mennesker, der er i rumdragter. Hej med dig. Åh, oh, jeg skal nok ikke... Ja, det var... Det var lidt dumt. Jeg er lige kommet herop, så der, vi er faktisk kun to mennesker heroppe. Ham der. Han er den anden, der er oppe. Okay, så det er simpelthen level, eller det er så sted nummer to her. Der vil jeg også gerne kunne spise det hele. Åh, oh, skal vi allerede spise? Åh, oh, vi får otte her. Vi får otte. Men i øh, prestige, hvor meget skal vi bruge for at kunne prestige? 6.000. Men vi kan jo stort set snart prestige igen. Vi får otte hver gang. Nej, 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 jeg skal ikke gå efter mig. Nej, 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 nej. Nej, nej, vi vinder. Du spiser dit, jeg spiser mit, og så... Øh, så er vi bare været for sit. Øh, det rimer. <laughs> Jamen altså, du skal ikke spise mig. Vi er bare venner. Okay. Er der også Okay, vi kan tage alt det her. Vi får 8 hver gang, så det er ret tæt. Bum. tager vi noget af det her. Jeg vil gerne blive ret grand, men her, han er desværre lidt grønnere end mig, så ja, desværre kan vi ikke rigtig gøre noget mod ham her. Um, okay, så hvis vi lige tager alt det her. Vi får 8 hver gang, så det er ret godt. Jeg tror, der er ikke så meget her. Vi kan også bare prøve at løbe ud af, altså virkelig langt ud af. Men der, ja, det er bare månen Vent, er månen flad? <laughs> det kan det kan confirme, så hvis vi bare løber der så langt nok øh, langt nok af Nu er der bare lige en anden ting, fordi jeg vil også gerne have et skin Stort set alle har skins, undtagen mig Så hvis vi lige i står her Så tror jeg at Herfra og nedad, der bliver det effekter Men herfra op, der er det skins Så hvis, oh, den der ser ret sej ud, den vil jeg ikke købe Den der Owned Skins Selected Ej, hey, nu ser vi anderledes ud Jep, <laughs> det er ikke rigtig ikke rigtig noget specielt, men uh, yep. nu er vi i hvert fald anderledes, kan man sige. Så ja, der er ikke rigtig så meget mere. Jeg tror lidt, vi har faktisk klaret det hele stort set. Um, vi kan snart Rebirth, eller hvad hedder det Prestige igen. Så ja, der er ikke rigtig så meget mere. Jeg tror lidt, jeg har klaret spillet på en måde. Prestige alle de gange, jeg kunne. Eller jeg kunne selvfølgelig Prestige mere, men uh, der er ikke rigtig flere steder at komme hen. Worlds, der er ikke rigtig andre verdener, vi er kommet hen til. Lad os lige Prestige pr pr sidste gang. En gang mere så kommer vi på til 6. Du skal ikke følge efter mig. Nej, nej, nej. Confirm. Sådan der. Okay. Så lad os da bare lige egentlig prøve at smutte øh, ret rigtig langt væk. Bare sådan ret rigtig langt væk. Åh oh, nej, vi kan ikke komme videre. Åh. Oh, Nå. No. Ja, men i hvert fald så tror jeg simpelthen egentlig bare, jeg vil slutte episoden af her. Det var simpelthen Boulder Simulator. Det er lidt min, øh, min opgave er lidt at spille alle slags simulatorspil, der findes. Og selvfølgelig lave flere episoder af de gode slags. Øh, så det, det er derfor, I ser, Ja, flere episoder, det er når, det, når der er et spil, der er rigtig sjovt. Men ellers, så, nu vi prøvet at Simulator, så kan vi lave sådan en lille tjek. Bum, så er det spillet. <laughs> det er i hvert fald mit mål, det er at spille så mange spil som muligt. Og jeg har også kigget lidt rundt på YouTube her på dansk YouTube, og der er faktisk ikke nogen, der rigtig laver simulatorspil. Altså sådan så meget. Der var lidt kom Keen og lidt øh, den mand i el. Det er, tror jeg stort set de eneste to andre YouTubere i Danmark, der laver Roblox. Og de begge to, de laver også andre slags, eller andre slags spil, ud over Roblox, nej, und, undskyld, ud over um, simulatorspil. Men jeg er, sådan, jeg er sådan den eneste, der laver simulatorspil. Og det synes jeg er ret sejt, at er den eneste, der laver noget i hele Danmark. Ikke? Så derfor så, um, hvis man kan lide simulatorspil, så skal man komme over til den her kanal. Så sig det til alle jeres venner, som elsker uh, Roblox og simulatorspil. Sig til dem, hvis du vil se noget Roblox simulator, så er det Mester Spyplan, eller Spyplan Gaming, du skal se. Fordi det er simpelthen det eneste sted i hele Danmark, du finder Roblox simulatorspil på det daglige. Ah, hver anden dag. Men det er stadig ret sejt. Det synes jeg i hvert fald. Så det er lidt det, jeg, jeg holder mig til her. For der er også, der har været gennem tiden nogen, der har sagt, hvorfor laver du kun spil? Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, kun så Men så kan du se uh, DME eller kom uh, Comkeen, som også er mine gode venner. Uh, dem, dem, kan du se der. Og selvfølgelig, jeg laver også nogle gange andre slags spil. Men altså simulatorspil, det synes jeg bare, det har bare fanget mig mest. Ikke? Det er lidt det sjoveste, synes jeg, at lave det her med at for flere penge, level up og rebirth og sådan noget. Det synes jeg bare, alt det hele det koncept, det synes jeg er ret sjovt. Så derfor så er det det, jeg spiller. Men i hvert fald så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så jeg med. Og så er der ikke at sige, inden at vi ses til næste video. Ej.